alle sammen, og velkommen til den her video. En lille gang starter vi lige fra Madbørn, en video i Sommerland. Og så bare skal vi bære. Og så bare skal vi bære, det bliver sammen. Og shit, I kan se der. Og derinde. Og der. Yes. Og mig. Ja, og lige der har vi det så. Og der var ikke mere kø, så vi fik en bold helt for os selv. Jo, og se, den sprøjter med vand, den der. Den dukker bare lige pludselig op, og så sprøjter den med vand. Hvad? Altså, man ikke ved. Ja. Og nu kommer der en Elefant, der sprøjter ikke med vand. og der er sådan nogle der. Og en elefant der. Og nogle giraffer. Og en sådan en. Og nogle giraffer. Nej, det er heller ikke en løve. Og en krokodille. Og en zebra. Okay, der er jo mange ting før, som jeg ikke engang har set. Sådan Zebraerne der. er nye. Ja, dem har jeg ikke set endnu. Og slange. Og flødeheste. Og en abe. Og en abe. Og en abe. Ja. Og lever. Og ja. Og en lille bisse. Og en lille bisse. Og så den der krokodille, den er så sød. Og så en lille krokodille. Og en jager der om tårnet. Ej, der er faktisk mange gode ting i den her bøgerne. Det der, det er sådan nogle gemser, som der går. Og der er der en abe. Jeg gør bare lige sådan her for lyset, så der ikke kommer så meget sol ind. Hallo. Nu skal I lige se noget. Og nu skal I se King Kong. Eller farlig, hva'? Ja. Og hun ser og laver slet. Der kommer råd. Nej, det skulle ikke have på Instagram. Hvad du laver? Instagram. Nå, det er Instagram. Se, og nu skal vi tage over pæne. Hvor shit, vi kører ind i vandkanten. Det var bare en kirke. Telefonpæk. Og så tror jeg, og den der, den, og sådan en her. Ej, den der, den. Åh ja, den kom lige. Og så den her. Der er sådan en af, som ligger ved den anden længere derovre til at få en tøj. Og en slange, og så en. Hvor der godt nok sådan en. Og sådan en, og sådan en. Og så en abe derovre. Og en flot natur, som bare er udsigtsagtig. Og her der kommer så skildpadde, og en flodhest, og en krokodille. Prøv at se den der bryster, mand. Nu er vi i havn, så nu vil jeg sige så hej, og jeg skal nok lige lave en til video, hvis der er en, der skal like det.